Hej, og du tager til Randers for at se AaB-kamp. Tror du, de vinder i dag? Jeg kan ikke sige det helt præcis, men ja, det tror jeg, og det håber jeg også rigtig meget. Du er en AaB-fan. Er det din første gang, du tager sammen med AaB-fans til en eller anden stadion og se en kamp? Nej, jeg var i København sidste år, hvor vi var i parken og se en kamp. Søndag den 29. maj kører 10 busser fra Blue Water Arena. Der var fra starten en trygt stemning, og AaB-fansene vidste, det var en vigtig kamp med Randers FC. Du tager til Randers for at se AaB, og tror du, de vinder i dag? Er du optimistisk på det? Det er jeg altid optimistisk, når vi tager på udbanetur, også i dag. Jeg tror på, at vi vinder. Sidste uge vandt AaB 2-1. Tror du, de får den samme resultat igen? Altså, jeg tror på, at de kan vinde igen i dag. Om det bliver 2-1 eller 3-0, det er underordnet, bare de vinder. Jesper Lange! Du gør dem bange! Du er så sej! I bussen kan du tipse på kampens resultat. Vinderne scorer puljen til Daling. Har du nogensinde fået at vælge? Nej, men jeg vil gerne bare skrive Hallo igen. Nu er vi ved Randers Stadion. Der hvor vi holder lige om lidt. Det bliver også der, hvor vi skal med igen efter kampen. I skal huske på, at det er bus nummer 4, og det er den, I skal med hjem igen også. Der er et skilt over i forruden, hvor der står bus 4. Og hvis man har svært at huske på, hvad nummer det er, så kan man bare huske på, hvor mange gange Midtjylland de har været i pokalfinalen og tabt. Og det er 4 gange. Men 500 AaB'er var ude til byen fuldstændig udsolgt, og flere AaB-tilhængerne kom aldrig ind til kampen. 31. minut udlignede Jesper Lange til 1-1. Esbjerg havde flere gode chancer under hele kampen. Kort før fuldtid udlignede Tim Jansen til 2-2 og sendte dermed Randers en tur i første division. Hvordan ser du sæsonen som helhed? Ja, vi har været uheldige med vores resultater i år, og vi håber på, at det bliver bedre, så vi kan rykke op allerede efter første sæson, ligesom AGF. Fordi vi hører til i Superligaen. Det gør vi 100%. Dengang Esbjerg udlignede til 2-2, var I optimistisk for, at de kunne lave 3-2? Jo, helt sikkert. Det kunne vi godt, men det havde ikke hjulpet os i det lange løb, fordi Lyngby valgte at vinde på hjemmebane over OB. OB, de strammede ikke nosserne sammen og vandt. Kort og godt. Og så det hjalp ikke Esbjerg, desværre. Nej, og jeg synes, det var virkelig ærgerligt, fordi igennem kampen så havde vi sådan set rigtig store chancer. Og jeg synes også, opbakningen var der, men jeg synes, det er ærgerligt, at det er selvfølgelig skuffende, vi ryger ned, men det er ærgerligt, det er sådan noget, der sker.